Kan jeg få et tjek i post? Laboratoriets stille rum sidder jeg og venter ensom og stum. Mine kollegaer, de kommer ikke. Jeg sidder bare og venter. Kan jeg få et tjek i post? Skriver jeg altid i WhatsApp. Hver eneste dag, hver eneste time. Kan jeg få et tjek i post? Elektroforese, det er mit job. Mit DNA og RNA, jeg lever efter svar. Alene i laboratoriets favn drømmer jeg om det, jeg aldrig får. Kan jeg få et tjek i post? Skriver jeg altid i WhatsApp. Hver eneste dag, hver eneste time. Kan jeg få et tjek i post? Ensomhedens stille sus, det er prisen jeg betaler. Men når du endelig kommer ind, så får